Hej, jeg hedder Søren Drejer. Jeg er afdelingschef i projektområdet i HOFOR. HOFOR er en stor virksomhed, der laver rigtig mange projekter. Lige for tiden, der laver vi projekter for 3 milliarder om året for at skabe bæredygtige byer. Bæredygtige byer, det laver vi blandt andet gennem CO2-neutral energiforsyning og gennem skybrudsprojekter. Skybrudsprojekter, det er sådan noget som det, I kan se her bagved mig, hvor vi laver store tunneler til at håndtere skybrudsvand. For at kunne lave effektive projekter til den rigtige pris, så kræver det dygtige projektledere. Dygtige projektledere, det får vi blandt andet ved, at vi uddanner dem og ved, at vi certificerer dem. Vi stiller krav om, at vores projektledere er certificeret i henhold til IBMA. Det tror vi er nødvendigt for, at de er dygtige nok til at forvalte alle de her penge fornuftigt og forsvarligt og for at sikre, at projekterne kommer i hus til tiden til den rigtige pris.